ASICS Superblast 2 er en kombination af konkurrencesko og løbesko til bagjetræning. Den ser ikke kun helt særlig ud, men den giver også en virkelig særlig lykkeoplevelse. Mit navn er Dan, produktspecialist hos 21ONE, og jeg vil fortælle dig alt, du bør lyde om ASICS Superblast 2. Træner du til et halv eller helt maraton? Eller vil du have en løbesko med maksimal støvdæmpning og ekstrem komfort? Så er ASICS Superblast 2 den perfekte løbesko. Den fornyede vævede overdel sikrer en bedre pasform. Desuden er materialet meget tyk, hvilket gør, at mine fødder sagtens kan ånde, selv under træning i varmt vejr. Den største opdatering på Superblast 2 er i mellemsålen. Denne er nu forbedret til Flightform Turbo Plus. Dette materiale kender vi blandt andet fra Metaspeak, Sky og Edge. Dette har gjort skoen meget lettere, blødere og mere eksplosiv. Så kan du lettere løbe lange distancer, og med den runde sol er afviklingen også mere jævn. Jeg anbefaler ASICS Superblast 2 til lange løbeture, tempotræning og konkurrencer. Den tykke sol gør den ikke til den letteste konkurrencesko. Vælg her Metaspeed Sky eller Edge. Er du lige så begejstret som jeg? Shop ASICS Superblast 2 hos 21ONE.